Jeg arbejder rigtig meget med illustration og arbejder figurativt på papir, hvor jeg altid skal forholde mig til noget bestemt. Og derfor så er modpolen til illustrationen i maleriet fuldstændig non-figurativ. Arbejder stort set altid med en form. Ikke nødvendigvis en form, jeg har besluttet mig for, at det er den form, jeg vil bruge. Men i vejs i processen opstår der noget form, og så kan jeg godt lide at bruge gentagelsen af den form, jeg nu finder frem til. Bruger jeg gerne mange gange i et billede. Så bruger jeg den på mange måder, som flade og som streg, og i stor og i lille. Sådan på alle måder, at det er tænkeligt. Jeg kan rigtig godt lide de store formater, som det her billede er, fordi der er plads til også at skabe en hel masse ro og harmoni, så øjet kan finde ud af, hvor det skal kigge hen. Og så handler det for mig om at skabe spænding nogle få steder i billedet, og så skabe ro i resten af billedet. Der sker stadigvæk meget i de her flader, som egentlig er rolige, fordi der er rigtig mange lag. Og man vil altid kunne blive ved med at finde nye ting i det, når man kigger nærmere på det, og alt efter, hvordan lyset er. I og for sig er det jo den runde form, der går igen. Jeg bruger tus i mine billeder. Jeg tegner med pin på gammeldags maner og dypper tus. Blander med akrylmalingen, og jeg synes, det giver sådan en skæg kontrast. Og det er igen noget med, at det er sådan en lille smule ukontrollerbart, så det bliver ikke for pænt. Det bryder mig ikke om. Og få fast i formen, og det skal sådan smelte sammen med billedet. Så det vil sige, at tegningen og tusen er ikke noget, jeg har lagt på til sidst i det yderste lag. Det er noget, der går igennem lagene. Så det ligger i mere eller mindre tydeligt hele vejen rundt i billedet, hvor man kunne finde tegningerne. Men nogle er pakket væk igen, og andre står frem.